fra at være en prop, der måtte slæbes af andre skibe, til at være et selvstændigt, selvfremdrevet fartøj. Med Suborbitals supports hjælp har vi fået installeret 2 små fine motorer i den, Betty og Sara, som vi om et øjeblik skal teste, når vi er kommet i vandet. Det, der skal ske nu, er simpelthen, at mobilkranen sætter os over siden, og så vil maskinfolkene tjekke skibet er tæt, og hvis det stadigvæk er tæt og ikke synker, så vil de tjekke motorerne, og de vil tjekke stævnrørspakninger og kølesystemer og elektriske systemer og en masse forskellige ting, og så vil de starte Betty og Sara op. Når vi så har testet, at de kan køre, så vil vi teste, at de kan trække på skruerne, så vil vi teste, at vi kan lave kraft op i vores fortøjninger, og hvis det går godt, så er der en chance for, at vi prøver at sejle en lille runde her udenfor, lige så forsigtigt. Og så må vi se, om ikke der også bliver mulighed for at komme til kaj igen og lade folk komme lidt ombord. Og i hvert fald nyde synet af en Sputnik, der sejler selv som et selvstændigt maskinfremdrevet fartøj. Det sidste, jeg skal bede jer om, er, at I skal huske at krydse fingre. Vi lover ikke, at den flyder. Vi lover ikke, at den vender nogen bestemt side opad. Men vi lover at gøre et forsøg. Tak skal I have. Ja, det er vel det højeste, har været op indtil nu. Ej, jeg tror, det var lidt højere op. Strøm til og et svejsværk nede i skroget, og nu bliver den forårs og svejst, sådan så vi bliver helt tætte. Og så sætter vi den i vandet igen, og så gør vi alle de samme ting, vi havde tænkt os. Jeg kan kun sige, shit happens. Altså, der var en mikroskopisk lille hul. Og hiv! Tur ikke. Hele tiden rundt, far. Far. Hvorfor kommer så mange skibe med flag, far? Det ved jeg ikke. Nej, han må ikke få det. Det er ikke sunket endnu, så der er tørt og varmt i væggen i stille. Jeg har ikke nogen champagneflaske. Jeg har ikke nogen champagneflaske. Det var sidste år. Men de har købt en lille gave til jer, og det er, hvis der nu igen er en nødsituation derude, eller en nødsituation, eller der er noget, der måske lige fejler lidt, så har man lige en ekstra chance her. I kan prøve at... Ja. Det er lige der ekstra chance. Interessant. Vi har lige fået et kondomlappesæt. Komplet med solutioner og sådan en lille en til at først, og så lapper.
Nej, det er ikke en hårdtør. Er det en hårdtør? Nej, det er bare rødt. Det er vi over. Det ord må ikke nævnes som ord på det her skib. Nej, en creme brûlée-brænder. Fantastisk. Vi kan jo bare bruge rigtig mange ting, der ikke er noget om creme brûlée. Jamen, det er jo dejligt. Tak. Bare Tak, Jens. god karma. Tak. Ja, det er godt. Tak. Og tak til alle de andre. Og hvad siger jeg? Det er ret dårligt for os, hvis den kommer op. Det er vi helt sikre på. Det er ikke krise for os. Vi holder ved. Det er vi helt sikre på. Mange af os der er med, vi ved godt, hvor svært det er at lave raketter. Og vi ved godt... Ja, jeg hedder Jens Høste, og jeg har spillet noget mange år til morgen. Fri for! Hiha! Du tænkte at sejle med Hey!